Hej, og velkommen til den her videokanal, hvor vi lægger video op med improvisationer ved vandinstrumentet. Vandinstrumentet ser sådan her ud, og står ved træstuben, som er Vesterbros naturværksted. Og når man har lavet en improvisation på det her instrument, så lægger man det op på nettet. Og I kan se her, hvor det er henne på Vesterbro, det her ved Saxogade, for enden af den her lille park, lige ved en kirke. Og det her, det er deres logo for træstuben. Så vi glæder os til at se de mange interessante improvisationer, der bliver lagt ud. Og det var bare det, jeg ville sige. Tak for det.